Ja, god eftermiddag. Velkommen til pressemødet her i Sjøtministeriet. Regeringen har jo gennemført sin nye sundhedsreform, som er blevet stemt igennem med en række af Folketingets partier. Og hold kæft, det er en god sundhedsreform, mand. Den er sygt fed. We are on a roll for tiden, altså. Ved du hvad, den der sundhedsreform, den er faktisk så god, at jeg vil ønske, at jeg stadigvæk arbejdede her, når den blev indført i 2035. Det helt store fokus har jo dengang været at bringe sundhedsvæsenet tættere på borgeren, og det gør vi ved at lave en endnu større region Øst-Danmark, der dækker hele Sjælland og Lolland og Falster. Hvad? Jo, det giver da 100% god mening, at ved at lave en endnu større region, så bringer vi sundhedsvæsenet tættere på borgeren. Det synes jeg faktisk giver god mening. Hvad? Ja. Nakskov er der geografisk længere væk, men nu er der jo mange forskellige måder at opgøre afstand på, ikke? Altså geografisk, men jeg synes da godt, man kan sige, at den, altså du ved, regionen, den kommer der sådan åndeligt tættere på. Det kan man da godt, det synes jeg da godt. Jeg tror da godt, folk i Nakskov, de kan da mærke, at regionen filosofisk er tættere på nu. Det tror jeg da godt. De kan da godt mærke, at nu hører de under Region Hovedstaden, eller jeg mener Region Øst-Danmark. Et andet stort fokus har været at give kroniske patienter bedre patientrettigheder. Så nu får patienter med KOL, med lænde rygsmerter, med diabetes, med hjertesygdomme og med avancerede multisygdomme. De får simpelthen nu en rettighed, der siger, at de inden for en bestemt tidshorisont skal have en samlet behandlingsplan. Og det er ja, politikken. Nej, det gælder ikke demenspatienter, fordi, jamen altså, ja, det er rigtigt, der er over 100.000 danskere, der lever med demens, men altså, selv hvis vi gav dem bedre rettigheder, så ville de jo ikke kunne huske det jo. Altså, det er bare vigtigt for os, at patienterne kan huske det, når de står nede i stemmeboksen, ellers er det lidt spildt, ikke? Det er rigtigt, det gælder heller ikke gigtpatienter, altså har du bare siddet og fundet alle de grupper, vi overser, eller hvad? Men det er rigtig nej, ikke gigtpatienter, og det er fordi, jeg ikke personligt kender nogen, der lider af gigt på den måde. Det skal I jo huske at tænke på. Altså, det er jo meget, meget vigtigt, at når politikerne skal kunne snakke om det her offentligt, så skal de selv helst have sådan en tårved personlig historie, hvor de kan fortælle noget om det. Der er desværre ikke bare lige nogle af de her politikere, der kender nogen, der er gigt, så det er lidt surt det nogle gange. Vi kigger på det senere. Men vi hjælper altså alle de andre kroniske patienter, vil jeg nok lige sige. Og målet er jo at holde dem ude af hospitalsvæsenet, fordi det koster kassen. Ikke? Altså, vi skal have sundhedssystemet tættere på bordet. Vi skal have det hjem til bordet. Prøv, det vigtige er, at de ikke ringer til os. Det er fucking irriterende, altså. Nej, men altså, så vi ligestiller os psykiatrien med resten af sundhedsvæsenet. Bum, det er da sgu da god. High fives. Eller hvad? Hvorfor? Det er sgu da super fedt. Nu ligestiller vi psykiatrien med resten af sundhedsvæsenet. Det er da godt. Det er da en god ting. Ja. Hvad? Aftaleteksten. Hvad mener du? Hvad aftaleteksten siger om at ligestille psykiatrien med resten af sundhedsvæsenet. Hvorfor spørger du om det? Jo, men jeg har den her. Ja. Nej, altså, så du vil gerne have, at jeg læser det op, der står under det punkt, at psykiatrien ligestilles med. Hvorfor du have det? Du kan jo ikke selv læse det. Men det kan jeg da godt sige. Jeg kan da godt sige, hvad der står. Det er der ikke nogen problem med overhovedet. Der står her, at vi gerne vil ligestille psykiatrien med resten af sundhedsvæsenet. Og der står, at hvordan det konkret skal implementeres, det aftaler vi med regionerne i 2025. Nej, det er da ikke mærkeligt. Det er da helt normalt at have en aftale, hvor der er et af punkterne, der er. Det snakker vi om en anden gang. Vi har lavet en aftale om, at vi på et senere tidspunkt laver en aftale. Jeg kan da se. Nej, det er da ikke bare en overskrift med nogle tomme ord nedenunder. Det er da noget mærkeligt noget at sige. Det er da en overskrift, hvor der står, at det er en aftale, at vi skal lave en anden aftale. Kæft, hvor irriterende. Nå, jeg troede, jeg kom her og skulle komme med gode nyheder, men det er åbenbart i vejen det hele. Prøv at, vi arbejder også på at få nogle flere læger ud i provinsen, for der gider folk ikke være læger ud. Og ved hvad? Det kom faktisk bag på mig det her. Det viser sig, at vi har flest læger der, hvor folk er mest raske, og færrest læger der, hvor de er mest syge, som er ude på landet. Jeg troede, det var godt med alt det friske luft, eller troede I ikke det? Hold kæft, det er mærkeligt, men det er det åbenbart ikke. Så nu skal vi nogle flere læger derude, og vores umiddelbare bud, det er ligesom at betale dem for det. Giv lægerne noget bedre løn, hvis de gider arbejde ude i provinsen, fordi alternativet var for folk i Kalundborg til at opføre sig mindre som nogle bunderøv, så folk havde lyst til at bo der frivilligt, men det virkede fuldstændig uoverskueligt. Vidste I, at man til siden bliver syg af at bo i provinsen? Ja, BT. Jamen det er rigtigt, der er mange på læger generelt, men så må vi uddanne nogle flere, og det... Ja, og så få dem til at arbejde ude i provinsen, ja.
Ja, det kan jeg da ikke se noget problem med den incitamentstruktur. Kom og bliv læge og flyt til Møn. Det er da fint. Det tror jeg da godt. Altså, for helvede. Jeg synes, I er på tværs i dag. Altså, hvad er det for noget? Finder I kun huller i osten, eller hvad? Hvad vil du ellers have, vi skal gøre? Skal vi tvinge folk til at være læger eller, ude i provinsen? Er det det, du godt kunne tænke dig, eller hvad? Altså, så er det bare ligesom, man er soldat, man fucking bliver udsendt. Ja, du er blevet deployed i Herning-provinsen. Og så flyver vi bare folk ind med helikopter for at kigge folk i røvhullerne. Er det, du vil have, eller hvad? Det kan vi sgu da ikke. Altså, så kommer der bare sådan en hel soldaterkultur omkring det med, okay, hvor har du været udsendt hen? Jeg var fucking i Afghanistan. Hvor er du hen? Ja, jeg lavede 3 tours op i Hanstholm, mand. You weren't there, man. You weren't there. Hvad fuck er det, I vil have, mand? Jeg tror, vi er færdige her for i dag.